Denne video viser maskinens funktioner, vedligeholdelse og vasketeknik. Sørg altid for, at filteret er rent, så der ikke kommer snavs i vandtanken. Doser sæben og hæld vand på. Vand må højst være 50 grader varmt. Juster håndtaget, så det passer til din højde. Ved almindelig daglig gulvvask, sænk sugebommen og aktiver alle knapper på panelet. Vip håndtaget frem, og maskinen kører. Man slukker alle funktioner ved at trykke her. Hvis kablet til sugebommen virker stramt, kør da en smule frem og prøv igen. Efter brug, skyld tanken grundigt hver gang. Kontroller altid skumfilter. Sørg for, at flyder kan bevæge sig. Rens om nødvendigt. Tøm resten af det rene vand af her, så sæbe ikke bundfælder i tanken. Rengør altid sugebommen efter endt arbejde. Sæt ladekabel i. Tjek, at dioderne lyser. For maksimal udnyttelse af batterierne skal maskinen have kørt mindst 1 time før ny opladning. Skal maskinen stå ubenyttet i over 1 uge, lades batterierne helt op og stikkene trækkes fra hinanden. Følgende viser udskiftning af børster og sugelæber. Brems maskinen med foden og tip den til lodret position. Børsten frigøres ved et hurtigt ryk med uret. Børsten skal rykkes ud af gaffelgrebet, der fungerer sådan. Fastgør børster eller rondelholder ved et hurtigt ryk mod uret. Maskinen fungerer med alle 13-tommer rondeller og børster. Frigør sugebom ved at demontere de 2 inderste fingerskruer. Drej sugebommen af og hold fast i den grå plastkappe på slangen. Husk at tjekke, om der sidder snavs i hullerne. Klik skinnen af og demonter den store sugelæbe. Skil sugefoden ad. Rengør og monter nye sugelæber. Vær særlig opmærksom på, at delene passer rigtigt sammen, inden du skruer sugefoden sammen med fingerskruerne igen. Den store sugelæbe passer ligeledes med tapper og huller. Skinnen kroges på og lukkes. Husk at sætte slangen på sugefoden, inden den monteres på maskinens beslag. Fastgør den med fingerskruerne.
Ved meget snavsede overflader er det en fordel at sætte gulvene i blød. Start maskinen uden sugefunktionen. Vandmængden kan justeres på hanen over børsterne. Husk at sugebommen er oppe. Vandmængden kan øges uden at tippe maskinen. Sæt gulvet i blød, brug rigeligt med vand. Sænk sugebommen, aktiver alle funktioner. Vask som normalt. Der er ingen grænser for babyens anvendeligheder. Den kan vaske de store flader og nå helt ud til kanterne.